Formål. Formålet med dette forsøg er at undersøge absorberingen af pigmenter i henholdsvis en grøn og en rød plante. Teori. En spektrofometer har til formål at måle forskellige bølgelængder via en diode, som udsender lys. Dette lys bliver koncentreret igennem en prøve, som ligger i en kuvette, der placeres i selve spektrofometeret. Herefter bliver bølgelængderne samlet på den anden side af prøven i en kilde, som kan måle absorption af bølgelængden af prøven. Bølgelængder er lys, der bevæger sig i bølgende sinuskurver, hvoraf det er selve afstanden mellem to udsvingstoppe, der måler bølgelængden. Ved bestemmelse af bølgelængdens længde bliver en farve også bestemt, som vi opfatter lyset som. Resultatet måles i nanometer. En bølgelængde kan også indsættes i en kontinuert spektrum. Fotosyntesen kan blive opdelt i to dele, lysreaktioner og mørkereaktioner. Dog er vi i dette forsøg mest interesseret i lysreaktioner. Hos lysreaktionerne absorberes energien i sollyset og bruges til at danne NADPH og ATP. Planten vil absorbere sollys i kloroplasterne, hvilket har bølgelængder, der vil absorbere blåt og gult lys, hvor der herefter reflekteres grønt lys tilbage. Det er derfor, vi ser planter som grønne. Klorofyl A og klorofyl B absorberer bølgelængder på omkring 450 nanometer samt 650 nanometer. Altså absorberer de ikke bølgelængder inden for det grønne spektrum. Dette bliver så reflekteret, og vi ser planterne som grønne. Det lysabsorberende klorofylstruktur indeholder skiftevis enkelt- og dobbeltbindinger, en struktur, der gør dem i stand til at absorbere de specifikke bølgelængder. Ved materialer, der skal vi bruge et spektrofometer, en morter, sprit, en kuvette, en computer med Logger-Pro, en rød plante og en grøn plante. Fremgangsmåde. Vi startede med at gå udenfor for at finde grønne og røde planter. Da vi kom op i forsøgslokalet igen, så tilsluttede vi spektrofometeret til computeren og åbnede Logger-Pro. Og herefter der begyndte vi forsøget med de grønne blade. De blev knust i en morter blandet med sand og sprit, og saften fra bladene hældte vi op i en kuvette for at kunne bruge den i spektrofometeret. De første par gange var absorbansværdierne større end 1, så vi fortyndede opløsningen med lidt sprit, indtil absorbansværdien var omkring 1. Og vi gentog det hele blot med de røde blade. Hypotese. Ved den grønne plante forventer vi, at den røde og blå farve vil blive absorberet. Det skyldes, at den indeholder klorofyl, hvor den grønlige farve kun bliver reflekteret. Og ved den røde plante forventer vi, at den blålige farve vil blive absorberet, da planten. Jeg vil nu kigge på graferne over bladenes absorbering som funktion af lysets bølgelængde for de grønne og de røde blade. Hvis vi starter med at kigge på grafen for de grønne blade, ses det, at absorberingen generelt er rimelig høj i starten i de lave bølgelængder, indtil absorberingen falder hen imod det grønne område fra omkring 500 nanometer. Hvorefter den begynder at stige fra ca. 570 nanometer, hvor de mere rødlige farver absorberes. Ved hjælp af et grafværktøj i Logger-Pro har vi målt, at der hvor absorberingen er størst er ved bølgelængden 436 nanometer, hvor der bliver absorberet en ret kraftig blå farve. Den kurvetop, hvor absorberingen næststørst, er ved 468-470 nanometer, hvor der absorberes en mere lyseblå eller turkis farve. Den sidste top på grafen findes ved bølgelængden 666 nanometer. Ved denne bølgelængde absorberes en rød farve. Hvis vi så kigger på grafen for de røde blade, så ligner den umiddelbart meget grafen for de grønne blade. Man kan se, at absorberingen starter med at være meget høj ved de lave bølgelængder og falder hen imod de ca. 500 nanometer,
hvor de grønne farver absorberes. Den begynder dog først at stige hen til ved den sidste top. Stedet, hvor absorberingen for de røde blade er højst, er ved den allerførste lille top ved 386 nanometer, hvor en lilla farve absorberes. Den næste top kommer ved en blå farve ved cirka 434 til. Den næste top på grafen kommer, hvor en blå farve absorberes ved 434 til 436 nanometer. Herefter kommer der en top, hvor en turkis farve absorberes ved 470 nanometer. Og den sidste top, ligesom ved de grønne blade, finder vi ved 666 nanometer, hvor den røde farve absorberes. Sammenligner man de to grafer, er det tydeligt, at toppene ved kurvene ligger meget præcis ved de samme bølgelængder. Det er dog vigtigt at lægge mærke til, at absorberingen ved disse toppe, altså størrelserne af toppene, er forskellige. Det ses, at toppene ved den blå, turkis og røde farve er væsentligt større ved de grønne blade end ved de røde blade. Derimod så er absorberingen større ved de små bølgelængder under de 400 nanometer ved de røde blade end ved de grønne blade. Der kan være forskellige usikkerheder og fejlkilder, som kunne have haft indvirkning på forsøget. En af de fejlkilder kunne være, hvis pigmenterne ikke er opløst godt nok i spritten, da forsøget dermed ikke vil vise de oprigtige resultater. Hvordan kan der formodes, at resultatet af forsøget havde ændret sig, hvis der var blevet benyttet efterårsblade i stedet for røde blade? Efterårsbladene indeholder ikke nær så meget klorofyl, og vil derfor ikke længere på samme måde reflektere det grønne lys. Derimod vil bladene nu reflektere det røde lys. Hvis forsøget var blevet lavet med efterårsblade, havde grafen nok set en smule anderledes ud. Grafen havde nok lignet grafen for carotenoider, da antocyaniner og carotenoider begge er røde farvestoffer. Om efteråret sker der nogle ændringer med de pigmenter, som er i bladene. Udover klorofyl findes der nemlig også karotener i bladet. Karotener er et mere stabilt molekyle og vil derfor være til stede i større mængder i bladene, når klorofyl mindskes om efteråret. Karoten absorberer lys i det blålige og grønlige spektrum, hvilket netop er årsagen til, at bladene skifter fra grøn til gul. En anden slags pigmenter, som findes i blade, kaldes antocyanin. Da antocyanin absorberer blågrønt og grønt lys, og et blad med overvægt af dette pigment, vil et blad med overvægt af dette pigment se rødt ud. Modsat klorofyl og carotenoider er antocyanin ikke fæstnet cellemembranen, men opløst i cytoplasmaet. Derudover er antocyanin afhængig af pH-værdien. Ved et surt miljø i cytoplasmaet vil bladet være rødt, ved et basisk miljø vil bladet være blåt, og ved et neutralt miljø vil bladet være lilla. Konklusion. Vi kan ud fra forsøget konkludere, at vi havde ret i vores hypotese. Som det ses ud fra vores grafer, er der ved det grønne blad blevet absorberet blålige farver, som har en bølgelængde på 380-500 nanometer, og rødlige farver med en bølgelængde på 640-680 nanometer. På grafen for de røde blade er der ligeledes blevet absorberet blålige og rødlige farver, dog i langt mindre mængde. Ud fra graferne kan vi også konkludere, at den grønne farve ikke bliver absorberet, men derimod reflekteret, hvilket er det, som giver bladene dens grønne farve. Hvis man sammenligner de to grafer, ses det, at absorberingen af den grønne farve ligger lidt højere ved de røde blade end ved de grønne, samt absorberingen af den røde farve er lavere ved de røde blade end de grønne blade. Og det er så det, som skaber farveforskellen på de to blade.